Altså Niklas Corfitzen med 76 point vinder af årets udgave af Sigter mod Stjernerne. Ja, Niklas, vi har jo talt sammen en gang tidligere i dag, men nu kan vi prøve en gang mere. Hvordan har du det lige nu? Ja, det er fedt. Vi har kæmpet, jeg kæmpede lidt for hele året og kom for sent i gang med at få point i løbsserien, så det er dejligt, at det lykkes alligevel. Ja, den her helt flok af unge kuske, og mit indtryk er, at de kender hinanden rigtig godt på kryds og tværs. Hvor meget betyder det sociale aspekt i det her også? Ja, det er også en stor del af det. Det er sjovt at køre løb mod alle dem, man snakker med til daglig også, og man har lidt internt jokes og hunderet blandt os, og det er dejligt at have den i dag. Da vi talte sammen efter sejren med Molière, der var du lidt inde på, at du gerne ville køre et lidt defensivt løb og se tingene lidt andet der med Some Wife Somewhere. Blev det løb, som du gerne ville have det? Nej, det gjorde det jo ikke. Jeg kom til at søge de sidste 1200 meter. Rundt første sving havde jeg faktisk fanget anden på udvendigt, men Kasper selv skaloperede, og jeg blev næsten nødt til at begynde at køre frem, da jeg gjorde det, for ellers så tror jeg ikke, jeg har fået det stået ud af det. Hun kæmpede bravt på at holde hjem til tredjepladsen, og det var vel sådan lidt det gik. Ja, jeg synes, hun gik godt løb, på trods af, at kun var tredje, men hun løber en god tid alligevel og får et hårdt løb, så jeg var godt tilfreds med hende. Det var to pæne og gode køreture, der havde fået fra Peter Jensens stald i dag. Hvad koster det næste gang, du skal på besøg i stallen? Er der rundstykker kage? Ja, det må jeg næsten nødt til. Stort tillykke med sejren i hvert fald. Mange tak. Jeg er ikke sød at give en kæmpe stor hånd til Niklas Corfitzen her efter sejren i Sigter mod Stjernerne 2018.